Klodens ressourcer er under pres. Konkurrencen er global, og optimal udnyttelse af såvel energi som råstoffer og materialer er af afgørende betydning for vores fælles fremtid. Ved at tænke cirkulært og genbruge ressourcerne, kan virksomheder være med til at skabe en øget grad af bæredygtighed, der giver god mening, både økonomisk og miljømæssigt. Aalborg Universitet og Netværk for Bæredygtig Erhvervsudvikling i Norddanmark har sammen med en række fremtrædende virksomheder med støtte fra Industriens Fond gennemført projektet Forretningsstrategier for bæredygtig produktion for at fremme bæredygtige cirkulære forretningsmodeller. I denne filmserie ser vi nærmere på forskellige tilgange til cirkulær tankegang og hvad man kan lære af 4 meget forskellige virksomheders erfaringer. Højer Møbler i Vester Hassing nord for Aalborg har gennem 25 år specialiseret sig i at fremstille møbler til skoler og andre undervisningsinstitutioner. Virksomheden producerer møbler og skoleinventar, der er med til at skabe gode og aktiverende læringsrum, hvor lærere og elever trives og kan udfolde sig. Bæredygtighed har altid været vigtig for virksomheden, der med inspiration fra FN's 17 verdensmål ser sig selv som en del af noget større. Bæredygtighed for os, der definerer vi den på 3 måder. Vi siger, at bæredygtighed det har noget med kloden at gøre, det har noget at gøre med, hvad er det for nogle ressourcer, vi bruger. Vi skal kunne lave nogle møbler, som kan genbruges. Vi skal kunne spare på ressourcerne i det, vi gør. En anden del af det, vi laver, det er, at vi siger, at den måde, vi skal arbejde på, der skal vi tænke mennesker ind i bæredygtighed også. Det kan være samarbejde med institutioner, hvor der er elever, som har specielle udfordringer. Det kan være at tage folk ind i vores produktion, som har på en eller anden måde også nogle udfordringer. Det kan bare være at tage en praktikant ind. Og endelig så det tredje, der skal være i det her bæredygtighedselement, det skal også være, at det her det skal integreres i den måde, vi driver virksomhed på. Det vil sige, vi skal kunne også se en forretning i det, vi gør. For at skabe en bæredygtig forretning er kvalitet og lang holdbarhed nøgleord for Højer Møbler. For især skolemøbler kan risikere at blive udsat for lidt af hvert, og det skal de kunne klare. Det skal kunne holde til rigtig meget, når det er derude, for det bliver brugt af mange børn derude, som mange gange kan have en lidt hård tilgang til det måske, og det skal kunne holde i mange år, også ude på skolerne, typisk i 15-20 år, måske endda længere nogle gange, inden man skifter det ud derude. Så det er det vilkår, vi er oppe imod, og det er det, vi udvikler produkterne også efter. En måde at forbedre holdbarheden på, er at opbygge møblerne i moduler. Det giver en lang række fordele og forlænger både møbler og materialers livscyklus. Når der går et eller andet i stykker, det kan være en ryglæn på en stol for eksempel, eller det kan være en gaspatron, der skal udskiftes, et eller andet, hvad ved jeg, så er der mulighed for den udskifte, og vi skal ikke smide hele stolen ud med baggrund i, at der er gået et element eller et modul i stykker på stolen for eksempel. Det giver også den mulighed, at den dag, hvor produktet ikke kan mere, hvor vi simpelthen er nødt til at kassere det, så har vi mulighed for at skille produktet fuldstændig ad, og så dele fragmenterne i produktet op, så vi kan have jern for sig, træ for sig, stof for sig, hvad det måtte være. Det betyder jo så efterfølgende, at vi kan genbruge de ting, der bliver så opdelt og kan genbruges til andre produkter, kan blive smeltet om, kan blive kvæst om til nye produkter osv. Al emballage, alt hvad det måtte pakket ind i osv., det tager vi selvfølgelig med retur igen og genbruger det her i virksomheden, så det bliver recyclet også her. Genbrugstanken går altså igen i næsten alt, hvad Højer Møbler foretager sig. Også i forhold til salg af ellers nye løsninger til skoler, der vil opgradere deres læringsrum. Bæredygtighed gør ikke nye løsninger dyrere. Tværtimod kan skolerne få mere for pengene end ellers. Hvis vi for eksempel er ude på en skole, og vi gerne vil sætte vores møbler ind i 3 klasselokaler på en skole,
Så kan vi for eksempel have en aftale med skolen om, jamen skal vi ikke genbruge for eksempel 25% af det, der står inde i klasserummene. Det gør, at skolen får ekstra penge til at måske kan modernisere 2 klasserum yderligere. Så i stedet for at bruge pengene på de 3 klasserum, hvor der var udelukkende nyt inde i, så kan de måske bruge det nu på 5 eller 6 klasserum, hvor der så kommer nogle af deres etablerede møbler, som ganske udmærket kan bruges inde i de her rum. Så på ingen måde bliver det dyrere. Det bliver både en god forretning både for skolerne, men det bliver også for os som virksomhed. Jeg synes, det der er helt suverænt og spændende ved det Højer Møbler gør, er jo, at man ligesom flytter fokus fra, at det er stole og borde, det handler om, til at det i langt højere grad handler om, hvad er det for et læringsmiljø, der er brug for. Så er det jo en meget større økonomi, der bliver involveret i det, ikke? Fordi hvis nu ungerne lærer noget mere på den måde, når de er i skolen, jamen hold nu op, så er det jo samfundsøkonomi, der er for alvor bag. Når Højer Møbler vælger underleverandører, gør de også det ud fra et princip om mest mulig bæredygtighed. Blandt andet ved at vælge samarbejdspartnere, der ligger så tæt på virksomheden som muligt. Vi har leverandører, som er 300-400 meter herfra. 2 af vores allerstørste leverandører ligger så tæt på. Og det er klart, at alene det vi ikke skal have lastbil, der skal køre til og bruge en masse CO2, men vi måske mange gange kan få det leveret næsten med gaffeltruck herover, så sparer vi i hvert fald samfundet for en masse CO2-udledning. Så det er en kæmpe fordel på CO2-regnskabet. Jeg synes, det andre virksomheder kan lære fra Højer Møbler er jo i høj grad det der med ikke kun at fokusere på det fysiske produkt, men også på den service, den ekstra leverance, man leverer i forbindelse med det. Ikke? Man tænker den lange bane ind i forbindelse med sit produkt, synes jeg, og serviceleverancen i den forbindelse er det vigtigt. Bæredygtighed, det er dels en god forretning for os, fordi at vores kunder, de går mere og mere i den her retning, og det er mere og mere den her måde, det bliver tænkt på, dels ved kommuner og dels ved skolerne. Dels er det her også en måde, hvor det passer rigtig godt ind i vores DNA at tænke bæredygtigt. Så derfor er det helt naturligt for os at deltage i den her kamp for at anvende ressourcerne meget, meget bedre end den måde, vi gør det på i dag.